Ja, vi kan måske godt tænke på at starte. Ja, der er et spørgsmål herovre på fløjen. Jeg vil gerne først og fremmest høre lidt om selve grundlaget. Jeg kender ikke noget til Martinus, jeg kender faktisk ikke noget til ham, men jeg hører det her. Men for mig synes jeg, at der var mange ting, jeg kunne tage fat i, masservis af spørgsmål, men jeg synes, du kørte ind løst med nogle forskellige ting her, som jeg ikke kunne se nogen sammenhæng i. Altså, det kan godt være, at der er underbygget, at der er noget mere. Ja, ja, det. De undersøgelser, du sagde, det var fra 50'erne, og det var ligesom det var noget efterfølgende, der skulle klargøre for vegetarianerne, ja. Det sagde der. Men du havde lidt med, for eksempel de insekterne planter der, vi har 2 stykker i Danmark, ikke sandt? Solhjul og vildt, og det med orm og så der. Jeg synes bare, det var nogle løse ting, som jeg ikke rigtig kunne sætte ind i nogen sammenhæng med. Ja. Ja, altså for det første, så vil jeg så sige, det drejer sig om, at Martinus har forudset, at naturvidenskaben vil vise, at det er sundt at spise vegetarisk, og det animalske er usundt. Det har Martinus forudset. Han kunne intuitivt se og sanse. Ja, det er jo lidt svært, når man ikke selv har intuition, men det er altså en sanseevne, hvor man kan opleve noget igen. Og han har udtrykt det på den måde, at han sagde, at han havde adgang til vidensoceanet. Og det lyder selvfølgelig meget kryptisk og mystisk, men han sagde altså, man kan komme til nogle erkendelser af intuitiv vej. Det vi bedst kender, det er kunstnere, videnskabsmænd, opfindere, som får en færdig løsning. Altså en slags heurika-oplevelse. Sådan er det. Og en overgang så jeg altid de der Nobelprisudsendelser, hvor der var en student og et par journalister, som interviewede Nobelprisvinderne. Og de forklarede jo tit, at deres resultat var de ikke kommet til ved intelligensmæssigt regnearbejde. Det var en gang, de var ude og gå en tur og ro en tur, og de stod og kiggede ud af togvinduet. Lige pludselig, så fik de en idé. Og de kunne ikke sige, hvor den kom fra, men de fik en færdig idé. Det sådan beskriver Mozart det jo også. I løbet af nogle få sekunder, så kunne han mærke, det her, det er temaet, det er hele værket, ikke? Så tog der med 1/2 år at skrive alle noderne ud, ikke? Men han havde det altså ligesom intuitivt. Martinus siger, at intuitionen er karakteriseret ved, at man oplever principper, helheder, facitter, grundidéer. Altså det er sådan en slags åndeligt røntgensyn, som giver et facit, et færdigt resultat. Og det er tit en opfinder. Han kan ikke sige, hvor det kom fra, men lige pludselig, i en slags heurika-oplevelse, der havde han løsningen på problemet. Altså Einstein, han har gået og bakset med det der relativt, lige pludselig havde han det. Og det er sådan, hvad jeg sådan lige kan referere til fra vores side af, med hensyn til intuition. Martinus han sagde, når nu Niels Bohr og Einstein har kunnet tilføre videnskaben så store resultater, så skyldes de, at det er meget humane evner, er meget humane mennesker. De har en meget udviklet human evne, og netop når vi går længere frem i udviklingen, så bliver vi mere humane, og til denne udvikling hører også en mere udviklet intuition. Det er der findes jo både intuition og intelligens, ikke sandt? Jeg skal ikke gå ind på hele den der problematik med, at Einstein og Bohr, de var atomfysikere, og senere blev det brugt også til at udvikle en atombombe. Det var i hvert fald ikke deres hensigt med det, og de var meget kede af det. Men de, der har gjort det, har så måske haft lidt mere intelligens. Men det, du er bare lige for, at du synes, det var lidt rodet. Det kan jeg godt forstå, du synes. Altså, det er bare det, at Martinus mener bare, at naturvidenskaben vil, det er nærmest en spådom, ikke? Han siger bare, at naturvidenskaben vil komme til at vise, at den vegetariske føde er sund, og at den animalske er usund, ikke? Og så nævnte jeg bare lige i flæng, at denne forskning startede i midten af 50'erne. Og det var det virkelig første store gennembrud, man viste, at det var usundt med animalsk ernæring, ikke? Så findes der så mange små detaljer, for eksempel, ja, hvis man har podagral, det der ledegigt, jamen så skal man holde sig for rødt kød, og det findes flere undersøgelser, og det findes altså nu store kræftundersøgelser. Altså det er bare nogle få, jeg har ikke studeret det grundigt. Og der kommer så, og det er, men jeg kan ikke huske den sidste, fordi det var nemlig en stor undersøgelse for mindre end et år siden, hvor man altså også virkelig kunne vise, altså at kød var meget skadeligt eller var meget, meget usundt. Det var én ting. Ja, så er det klart, at vi har et enormt udviklingspanorama fra
mineralriget, vi er planteriget, til dyreriget. Og der er jeg så bare lige kommet med et par eksempler, og de er jo bare lige plukket ud af en langt større sammenhæng. Ja, du ser blandt andet også beskyttelse mod ulykke. Ja. Så, så, ja, der er det, jeg begynder at... Ja. Altså, vi lever i et samfund, der komplicerer, hvor der er mange ting her. Jo. Ja, jeg ved ikke, vi bliver færdige med det andet, med de der kødende planter og så videre. Der har jeg sådan lige plukket nogle enkelte eksempler ud af et større udviklingsforløb, og der har jeg selvfølgelig forsømt at skitere det hele. Jamen det der med ulykker, der skal man jo altså lige så have et, om jeg så må sige, kosmisk livssyn. Og det Martinus han mener, det er, at jeget og bevidstheden har en eksistens uafhængig af den fysiske krop. Jeg læste i Politikken om en professor, der skulle til at tage stilling til noget med den frie vilje. Og så starter han med at fastslå, at vi kan kun snakke om vilje, så længe de fysiologiske processer foregår i kroppen. Det vil sige, at materialismen og det, man normalt siger, det er, at bevidsthed har kun eksistens, så længe den fysiske krop fungerer. Og når en fysisk krop dør, så er der ingen bevidsthed mere. Ikke? Det er klart. Så bliver det fuldstændig volepyg at snakke om, at, man er beskyttet mod ulykker osv. Det er det rene nonsens. Det er så det, at Martinus han arbejder altså med, at bevidsthed det er aldrig begyndt, det er aldrig opstået. Naturvidenskaben mener, at bevidsthed er opstået på et bestemt tidspunkt. Og der er jo to muligheder. Enten så er bevidsthed noget, der er opstået, eller så er bevidsthed noget, der altid har været der. Og videnskaben har ikke givet nogen fyldestgørende forklaring på, hvordan død materiale er blevet til levende materiale. Det er sket ved en tilfældighed, men de kan ikke nærmere forklare, hvad der skete. De har ikke rigtig forstået det. Men ligesom man siger, summen af energi er konstant, energien aldrig er begyndt, energien kan aldrig slutte, energien er der bare. Det er noget, som har en blot eksistens. Det siger Martinus ja. Der siger Martinus, naturvidenskaben ja, der er de enige. Og så kommer man til den næste, og der siger Martinus, bevidstheden, den har eksistens. Det er noget, som bare er der. Og der siger de andre, nej, det er noget, som den døde materie har skabt. Det er et biprodukt af den døde materie. Ja, fordi livet opstod af død materie. Først så kom materien ved et Big Bang. Senere opstod livet ved en tilfældighed. Og man siger jo også, at det er den fysiske hjerne, som producerer bevidstheden. Altså, at det er nogen død. Så det er klart, at med det livssyn, så giver det jo ikke nogen mening, det Martinus siger. Men Martinus han er altså inde på, at vi har en væsenskerne, et jeg, som er evig. Og vi har også en evig bevidsthed, som bruger kroppen som et redskab. Det vil altså sige, at vi har nogle kvaliteter, som går videre, når kroppen går under. Og der taler Martinus så også alligevel, kan man sige, om naturvidenskab i love. Der er en lov for tiltrækning og frastødning. Det levende væsen er det elektriske væsen, og nogle gange siger han, det er det elektrisk-magnetiske væsen. Og der gælder altså love for elektricitet. Og der, det, man taler dog om, inden for biologien, at alle levende væsener er elektriske. Man taler i dag om bioelektricitet. Altså selv med elektroder kan man måle spændingsforskel på planteceller og bakterier og dyr, altså. Det er virkelig noget, der er karakteristisk for levende væsener, det er, at der findes en elektrisk spændingsforskel. Ikke? Og sådan lidt mere populært, så taler man jo også om en aura. Altså man har simpelthen et kraftfelt, og det taler man. Martinus taler altså også om en aura. Og denne aura er afgørende for, hvad vi kommer til at opleve. Vi kan ikke komme til at opleve hvad som helst, altså, fordi altså, denne aura kan altså give beskyttelse. Og det kan også så at sige, hvad huller i auraen, og auraens karakter kan godt forandre sig. Relativt lokalt. Martinus har ligefrem sagt, i perioder, hvor man er lykkelig og glad og harmonisk og i balance, der kan man ikke få sin dårligere karma, sin negative karma. Der er man immun over for negativ karma. Og det er altså netop fordi, at så er hele det elektriske system stabiliseret. I sådan en periode kan man ikke rammes. Og så har man et andet ord, der siger, en ulykke kommer sjældent alene. Og det er altså nogle gange, hvis man er vred og sur og deprimeret og helt ud af den, så har man altså fået store svagheder i forsvaret eller huller i auraen. Det er også noget, vi set håndbold. Det er gamle håndboldspil. Det er ikke så godt, hvis det er for store huller i forsvaret. Så kommer de og scorer, og så trænger de ind og scorer. Og sådan er det altså faktisk også, hvis vi har nogle huller i vores aura, ikke? Og det er altså det elektriske kraftfelt, som faktisk giver os den beskyttelse, vi skal have. Så kan vi midlertidigt svække vores beskyttelse og styrke den lidt, alt efter hvordan vores mentalitet er her nu. Men det er altså nogle endnu større kredsløb og nogle mere dybegående ting. Og det er baseret på en lov, som Martinus kalder loven for bevægelse. En bevægelse kan ikke gå i en ret linje. Jeg har faktisk selv engang taget et kursus på universitetet i astronomi 1, hvor man gik meget ind på at forklare Big Bang. Og hvis man skal forklare de observationer, man gør, så kan det ikke forklares med en plan geometri.
Man er nødt til at gribe til en sfærisk geometri eller en krum geometri. Og man taler altid frem om, at rummet krummer. Enten har det sådan en positiv krumning, ligesom sådan lidt kugleformet, eller en negativ krumning, som er lidt mere ligesom en sadel, som gør krumme i forskellige retninger. Og det er noget med, at hvis man regner med, at Einsteins relativitetsteori er korrekte, og så noget, man kalder et kosmologisk princip, at universet stort set ens i alle retninger, så kommer man faktisk til, at universet krummer, og at en bevægelse ikke kan forplante sig efter en ret linje. Jeg havde faktisk, lige dengang jeg tog det astronomikursus, det var lige før Martinus døde, og der havde vi et T-selskab lejlighed til at spørge ham, så spurgte Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Så svarede han prompte, nej, det er ikke rummet, der krummer, det er energierne, der går i kredsløb. Jeg ved så ikke, at man kan bruge naturvidenskaben som bevis for karmaloven, men altså Martinus gør gældende, der findes en naturlov, som handler om, at en energi kan ikke forplante sig efter en total ret linje. Den vil altid gå i en krum bane. Du skal lade en kugle hen i gulvet her, så den tager der en ret bane. Ja, det kunne man jo tro. Men altså, så er det jo så altså, at når noget ser ud som om, at det er ret, så er det fordi, at man kun kan se en lille udsnit af krumningen. Altså det er jo det samme, altså når man, jeg har også prøvet at regne matematikopgave med universets krumme geometri, ikke sandt? Og hvis du tager tilrækkeligt lille stykke, jamen så er det ret, fordi det er ude på 117. decimal eller et eller andet, så det kan ikke erkendes, men i princippet så findes den ikke, selvom den ser ud til at være det. Og der er det så, Martinus gør gældende, at vi sender nogle energier ud. Hver gang vi har handlet, har vi sendt en energi ud. Noget dødt kan ikke sætte en bevægelse i gang. Og eftersom de går efter krumme baner, så vil de vende tilbage til deres udgangspunkt. Og det er så det, Martinus siger, det er basis for skæbneloven eller karmaloven. Og det er en naturlov på linje med tyngdeloven. Og så er det så bare det, at når denne energibue kommer tilbage, så kan den delvis neutraliseres af en forbedret aura. Altså, og der taler Martinus om et princip, han kalder for syndernes forladelse. Hvis man nu har myrdet 1017 mennesker, så skulle man så, hvis man tager det meget firkantet, slå sig ihjel 1017 liv efter hinanden. Men hvis man, når man slår ihjel 500 gange, 500 liv, ikke kan nænde at gøre det, man kan ikke få det over sit hjerte osv., man beskytter i den grad andre mennesker mod blod, så har ens aura fået sådan en kvalitet. Så, han siger ikke noget om, hvor stor den krumme bane er. Jo, det gør. Ja, det, så er vi også ude, det bliver lidt spacey. Jo, han siger i bogen, Den ideelle føde, at disse karmabuer går med hastigheder, der overstiger lysets hastighed. Og det kan man jo så undre sig over, men altså, men Martinus han siger, at hvis man går over lysets hastighed, går man ind i den åndelige verden. Og han siger så altså også, altså, der kan være visse materialisationsfænomener. Han har ikke gået ind på UFO'er, men det kunne være et eksempel på det. Men han har været inde på, at Jesus eller engel eller sådan noget kan materialisere sig, ikke? Og det er altså et udtryk for, at nogen i den åndelige verden kan sænke hastigheden, om man så må sige, så meget, så de går under lysets hastighed. Så får de en materiel fremtræden. Men hvis man går over lysets hastighed, altså type, lige pludselig så forsvinder en flyvende tallerken, eller Jesus han dematerialiserer sin krop eller et eller andet, så er det altså tale om, at man har sat en vibrationshastighed op over lysets hastighed. Så det, jeg indeholder mig til, at i den fysiske verden, der er lysets hastighed den største. Men altså, ifølge Martinus findes der hastigheder, der er større end lysets hastighed. Og så skriver han så i det ideelle føde, på trods af, at de bevæger sig med hastigheder over lysets hastighed, kan det godt tage flere hundrede år, før de vender tilbage. Og så er han altså, sådan ligesom, altså, hvis man nu ligesom kunne forestille sig sådan et garnnøgle, så kunne man se et levende væsen som et garnnøgle, hvor det faktisk altså, hvad er et levende væsen? Jamen det er summen af alt det, der har oplevet, og faktisk altså også alt det har sendt ud. Jeg skal bare lige vise, Martinus har her tegnet et symbol, som han kalder for evighedslegemet, hvor det er jeget og skabe evnen. Og det er altså en energi, der er sendt ud, og den vil komme tilbage igen, ikke? Og han sagde, han går altså med den kosmiske bevidsthed, altså simpelthen, se, hvert eneste levende væsen er virkelig et energibund, et energinøgle, ikke? Og det er altså konstrueret ved, at de sender nogle energier ud, som kommer tilbage igen, ikke? Og det er så altså den her lov, der gælder loven for beskyttelse, som jeg sagde, altså, man er selv beskyttet i samme grad, som man beskytter andre. Det hænger så altså sammen med, at når man ikke kan gøre en fejl længere, så får auraen en sådan kvalitet, altså at man bliver beskyttet. Altså, nu står jeg lige og er lidt fraværende, fordi at jeg troede, jeg lynhurtigt og meget pædagogisk kunne finde det ønskede symbol. Men det kommer lige om et øjeblik. Nu skulle jeg måske også sætte op, men
som vi ser. Ja, det kan vi også godt. Her er ingen nemme løsninger. Oprydning. Der er fire muligheder, og jeg fik den på den tredje. Det er et symbol, som Martinus har kaldt synders forladelse. Og her mellem de to lodrette streger symboliserer han et levende væsens nuværende liv. Og den violette farve, det er altså den overfysiske struktur, og den orange, det er den fysiske krop. Så er alle levende væsener på udvikling, det er udviklingsstigen, og den gule farve skal bare stå for fortiden, og den grønne farve skal stå for fremtiden. Og så er det jo så, at Martinus regner med, at den fysiske krop er bare et redskab, som har en begrænset levetid. Så de orange kasser her, det er altså fysiske liv. Så det der, det er altså det sidst foregående liv, det er det nuværende liv, og det er kommende liv. Og den gule farve symboliserer så her kærlighedsenergien eller følelsesenergien. Det er det centrale i symbolet. Og følelse, hvordan kan man udvikle sin følelse? Kan man studere sig til det på universitetet? Det kan man ikke. Man kan studere sig til en bedre intelligens, men man kan ikke studere sig til mere følelse. Det skal føles. Hver gang man har lidt og har følt noget smerte, så får man mere medfølelse. Hver gang man har lidt, så får man mere medlidenhed. Medfølelse og medlidenhed, det er humanitet og kærlighed. Denne medfølelse, humanitet og kærlighed, kan kun fås af erfaringens vej. Og vi lever jo i sygdom og problemer osv., så vi får udviklet vores følelse hele tiden. Og her kan vi så se, at vores følelse den vokser og vokser. Her har Martinus så tegnet en skæbnebue, hvor man sender en skæbnebue ud, og den kommer tilbage i det samme liv. Og når han har tegnet det med orange farve, så er det altså eksplosionsenergien, det er dyreris, man sender et eller andet ondt ud. Og han tager i symbolforklaring det banale eksempel, at her slår man et andet menneske ihjel, og man bliver selv slået ihjel i det samme liv. Det er jo tit set under krigen, man har slået en anden soldat ihjel, eller selv bliver slået ihjel, eller man slår en rocker ihjel, eller man bliver selv slået ihjel af en rocker, eller man bliver idømt en dødsstraf for det mord, man har gjort, og så bliver man også slået ihjel. Men denne linje her, det er humanitetens udvikling, men det er faktisk altså også faktisk auraens udvikling, eller ens kærlighedsudstråling. Og her går det så, at når det vender tilbage, så bliver det delvis neutraliseret. Det kan være her, man bliver udsat for en ulykke eller noget vold, men man overlever. Og her bliver det næsten totalt. Det kan måske næsten være, at det er på trusselstat eller en mild vold. Ikke? Og herhen er det altså blevet totalt neutraliseret. Men når det så er altså blevet fritaget for virkning af den karma, men det er ikke sket gratis. Det er fordi, man har fået smerte og lidelse på andre områder, så nu kan man ikke nænde at gøre det mere. Så sådan forklarer Martinus det, at det er ens humane standard, som afgør ens beskyttelsesgrad. Og han har altså det synspunkt, lidelse har altid en mening. Vi oplever kun lidelse for at udvikle os. Og der er nogle mennesker, de kan måske ikke bedrage og lyve osv., jamen så har de lært det. Vi har alle sammen noget, vi har lært. Det gør vi ikke fejl mere. Der får vi ikke lidelse mere. Men vi har mange andre ufærdige sider. Og der, hvor vi har nogle ufærdige sider, der kan vi blive udsat for smerte og lidelse. Ikke? Og al smerte, al lidelse har en mening. Vi skal lære noget af det. Der skal vi have mere medfølelse, og der skal vi have mere medlidenhed. Og det gør også, at man kan se, at der er meget mere mening i tingene. Al smerte og al lidelse har en mening. Hvis man får en lidelse, så har det et formål og en mening. Og der er det så også, man kan sige, at sygdom det er vejen til sundhed. Og krig, det er vejen til fred. For alle de smertelige erfaringer gør, at man det sidste tager afstand fra det. Du har en bemærkning ellers? Hvad vil sige, at folk, der ikke har været på jorden så længe, eller altså i så mange inkarnationer? Hvor de så været henne før? Ja, hvor har de været henne før, og hvorfor går de til jorden? Ja, altså der mener Martinus jo altså, at alle levende væsener er opbygget på samme måde. Alle levende væsener har et evigt jeg og en evig skabe evne. Man kan også sige, at alle levende væsener har i al evighed en bevidsthed, hvor Martinus definerer bevidsthed som evnen til at opleve og evne til at handle. Ikke? Alle levende væsener har en evne til at opleve noget, og de har en evne til at manifestere sig. Og det kan man så gøre i planterige og dyrerige. Altså, vi står på vidt forskellige steder i udviklingen, men vi har altså det evige. Og det vil så sige, at på en måde, så er vi alle sammen evige, så har vi ingen alder.
Men i de lokale kredsløb, der kan man jo godt have en alder, ikke? Altså man kan sige, nu er vi jo i slutningen af februar, nu er vi 2 måneder hen i året, ikke? Men når vi er i juli, så er vi 7 måneder hen, og når vi er i november, så er vi 11 måneder hen. Så kan man sige, at man er kort eller længere frem i kredsløbet, ikke? Men hvad spiller det for en rolle? For så kommer der et nyt år, et nyt år, et nyt år. Men altså, i det lokale kredsløb, så er der mineraler, og foran dem, så er der planter, og foran dem, så er der dyr, og så er det jordmennesker, og så er det rigtige mennesker. Og der kan man jo godt tale om alder inden for det lokale kredsløb. Der er måske nogen, der ikke har været igennem det kredsløb af de mennesker, der går rundt i jorden. Vi har... Som ikke har været igennem den evolution. Jo, vi er evige væsener, og vi har evigt gået i nogle kredsløb. Martinus taler om, at de helt store forskelle, det er, at man kan leve i en åndelig verden, og man kan leve i en fysisk verden. Og den fysiske verden tager sin begyndelse med mineraler, og så går de videre til planter og kødædende planter, og så går det over til dyr, og så går det over til jordmennesker og til rigtige mennesker, og de materialiserer sig og dematerialiserer sig og går ind i den åndelige verden. Og eftersom vi er evige væsener, så har vi gjort det i al evighed. Det, der driver livet, det er sult og mættelse. Og det vil sige, at alle levende væsener, de sulter efter et eller andet, og så får de det, og så bliver de mæt af det, og så længes de efter kontrasten, ikke? Altså, hvis man har haft meget varme, så synes man, det er dejligt med noget kølighed, ikke? Når man er træt af kulde, så længes man efter varme, ikke? Og altså, alle levende væsener har i al evighed udfoldet en funktion med sult og mættelse. Altså, der findes et sult- og mættelsesprincip, som gør sig gældende, og det gør, at man kommer igennem et kredsløb, og hvert kredsløb, det består ligesom af nat og dag og sommer og vinter. Man har i al evighed gået igennem massevis af kredsløb, men det kan da godt være, at jeg lige skulle vise et symbol af Martinus. Dels så kunne jeg måske lige vise hans hovedsymbol. Og det er et symbol af hele det eksisterende verdensal, som Martinus ser det. Og det er vist bedre at gå herover. Og her med indigo farve, her i slutningen, her har vi mineralriget. Og med den røde farve, det er planteriget. Og her har vi så dyreriget. Og jordmenneskeheden, de er her i slutningen af dyreriget. Og vi mennesker er på forskellige udviklingstrin. Og her ved stjernen, der er vi kommet til indvielsen, til fuldkommenhed. Der bliver vi kristusvæsener, der bliver vi gudevæsener. Der oplever vi den kosmiske bevidsthed. Og så går vi ind i det rigtige menneskerige, som Jesus sagde, mit rige ikke er denne verden. Og det er begyndelsen fysisk, senere den åndelige verden. Og her går vi så ind i det der visdomsriget, hvor det er guddoms opfindeværksted, eller universets opfindeværksted. Det er der, vi har det intelligente design. Her har vi den guddommelige verden, og det er intuitionsenergiens kulmination og udfoldelse. Og her har vi så et åndeligt plan, som Martinus kalder for salighedsriget, hvor vi er på vej ind i den fysiske verden. Hele verdensalt har et evigt jeg, og vi er så alle sammen sønner af guddommen eller af universet. Vi er alle sammen levende væsener, og det er de enkelte levende væseners jeg, og det, det er det evige jeg. Det er... en måde at se det på, og her har Martinus vist det samme, men alligevel på en lidt anden måde. Han kalder det også for grundenergiernes kombination. Vi har forskellige energier, vi kan benytte. Der er instinktenergi, tyngdenergi, følelser, intelligens, intuition og hukommelse. Men her kommer vi altså fra mineralrige, gå ind i planterige, dyrerige, menneskerige, visdomsrige, salighedsrige, den guddommelige verden, så går vi ind i et nyt mineralrige og et nyt planterige, bare på et højere niveau. Og hele livet har en evig puls. Altså, i hvert kredsløb er der 2 kontraster, sommer og vinter. I hvert kredsløb er det sådan, at man længes efter noget nyt. Så får man lov til at opleve det, det kulminerer, så bliver man mæt af det, og så frastøder man det. Og så længes man efter noget nyt. Og her kan man sige, her længes væsenet efter planteriget og får en slags kulmination i en slags instinktoplevelse eller anelsesoplevelse. Og her kommer vi så ind og oplever dyreriget, og her har dyreriget sin kulmination. Og når man kulminerer som dyr eller kulminerer tyngdenergi, så længes man efter at kulminere med at være rigtig menneske, eller man længes efter at kulminere i følelsesenergi, kærlighedsenergi. Jamen, så bliver man jo mæt af det. Det er jo ikke, så er det ikke sjov længere. Så vil man gerne opleve en kulmination i intelligensenergi, og så man er mæt af det, så er det jo heller ikke sjov længere. Så vil man opleve en intuitionskulmination, og så længes man efter at opleve en salighedskulmination. Men forfølger man bare en enkelt energi,
så kan man jo se på det latente stadium, der opstår sulten efter at opleve det. Og det vokser og vokser, og så kulminerer det. Og når man har oplevet en kulmination, så bliver man mæt af det, og så aftager det. Men hver gang, altså man kan sige, at man er kulmineret i oplevelsen af en energi, så fødes jo længselen efter at opleve noget nyt, ikke? Altså for at være et evigt levende væsen, skal man i al evighed opleve noget nyt. Og det er jo altså lige så, og så kan man ikke sige, at den energi er bedre end den. De er bare forskellige. Og hver gang man har kulmineret i oplevelsen af en, for her repræsenterer følelsen, for eksempel oplevelsen, en kulmineret oplevelse i den ydre verden, hvorimod den her hukommelsesenergi, den repræsenterer en oplevelse i den indre verden. Og så er det jo klart, når man kulminerer i oplevelsen af den ydre verden, så har man en minimal oplevelse i den indre verden. Her kulminerer man i en oplevelse i den ydre verden. Undskyld, i den indre verden. Og så er det jo næsten ikke en oplevelse i den ydre verden. Eller her kører man på automatpilot med intelligens. Jamen der er intellektualiteten eller intelligensen minimal. Men der, hvor man kører i den allerstørste intellektualitet, der er instinktet. Og sådan, og her, hvor tyngdenergien, der hvor man er i den tungeste fysiske krop, der er intuitionen latent. Det er intuition, det bevæger evigs bevidstheden, eller den guddommelige bevidsthed. Ja. Har han beskrevet, hvordan det er i de forskellige verden? Hvordan det er i de indre verden her? Hvordan det kommer så? Hvis der er åbenbart et retning, vi kommer til, vi skal fortsætte hele vejen. Jo, han siger, at han har beskrevet så lidt, som det er nødvendigt. Men altså, jeg synes, at det er ganske fyldige forklaringer. Men han vil helst ikke gå ind på at beskrive forhold i, for mig i de åndelige verdener, hvis vi ikke kan bevise, hvis vi ligesom ikke kan forholde os til det. Han kunne have kommet, han kunne have leveret de mest utrolige beskrivelser af forhold, som vi slet ikke havde muligheder for at forholde os til. Som vi ikke kunne forstå? Ja, det kunne man kunne, som man kunne tro på. Det er helt andre begreber. Nej, men det var bare det, at jeg mener, man kan ikke kontrollere det, og så vil det blive tro. Så siger han, jamen han har beskrevet noget i de åndelige verdener, men ikke mere, end det kan ses som en logisk konsekvens af det, vi kan forstå. Altså han laver sådan et skema, og så kan man forstå, at kulminere med de indre ydre, så altså han har prøvet at holde det så meget nede som muligt, så at sige, for at det ikke skal komme for mange mystiske og okulte detaljer, som man kan tro på eller lade være. Men Martinus vil gerne skabe en åndsvidenskab, som man kunne forholde sig til, om det er logisk og fornuftigt. Så, men jo, altså han har beskrevet alle de der 6 tilværelsesplaner, men for eksempel de der visdomsrige, jamen jeg tror, det er et af alle de der stykker i første symbolbog, det er stykke 13-21, jeg har lige læst for eksempel, jeg har lige været dukket ned i det der, fordi jamen, der var, jeg fik et brev fra en nede i Frankrig, som synes, om jeg ikke kunne fortælle noget om det der visdomsrige, der hvor den der intelligente design var. Og så ledte jeg lige op af det. Det kan man læse i stykker 13-21 i første symbolbog. Så, og så et par andre steder. Så det er ikke fordi, det fylder sig så mange sider, men det er beskrevet meget. Men det, han beskriver mest, det er overgangen fra dyr til menneske. Det er der, hvor vi er, fordi det er jo noget, vi kan bruge. Men vi skal alligevel have grundprincipperne. Altså, der er nogle gange, jeg siger, der er jo 3 grundprincipper, som er så elementære. Alle levende væsener, de har jo altså en lyst til at opleve noget. Der findes et sult- og et mættelsesprincip, og der findes et kontrastprincip, og der findes et kredsløbsprincip. Og det er de 3 principper, næsten man kan sige, der driver den evige udvikling. Man er med i en kontrast, så længes man efter den næste, så bevæger man sig fremad i udviklingen, ikke? Og hvert kredsløb, der er sommer, vinter, nat og dag, ikke sandt? Så hvert kredsløb har 2 yderpunkter, ikke? Og når man er med i den ene, så længes man efter den anden. Det er noget, som er evigt, men det konkret, at man oplever, det er detaljeret, det er yderst forskelligt, men princippet er det samme. Og det vil jo sige, at alle levende væsener har oplevet kredsløbet. Ja, det begynder heller ikke, det har altid været der, så alle levende væsener har oplevet kredsløb. Her har Martinus så symboliseret 7 spiralkredsløb. Og her har vi så altså et slags mineralrige, et slags planterige og dyrerige. Og det her, det er så molekylvæsener. Det vil sige, at du kan have vegetabilske molekyler, og du kan have animalske molekyler. Og på et tidspunkt, så bliver man altså et perfekt molekyle, og går så ind i den åndelige verden, det rigtige menneskerige, visdomsrige, den guddommelige verden. Men når man så træder ind på det fysiske plan igen, så går man ind i en højere spiral. Her har man så vekselvirket med andre molekyler i en celle. Så her bliver man så selv en celle. Og så går alle molekylfunktioner automatisk, for dem har man lært i den tidlige spiral. Her er man så en primitiv celle, en vegetabil celle, en animal celle, og til sidst bliver man en perfekt og en fuldkommen celle. Og så går man ind i de åndelige verdener. Når man så kommer tilbage, starter man som et primitivt organ.
Og efterhånden og gradvist bliver man altså et perfekt organ. Og så går man ind i de åndelige verdener. Og så kommer man tilbage som et primitivt organisme. Og så vil det jo så sige, at denne organisme har selv tidligere været organen. Har selv tidligere været celler, har selv tidligere været molekyl. Så alle de talenter, vi har i os, har vi faktisk selv trænet op. Vi er altså et produkt af vores evige fortid. Og det er næsten ligesom, når man ruller en snebold om vinteren, hvis man vil bygge en snemand. Ikke? Hver gang man har rullet en omgang, har man lagt et lag til sin vækst. Og jeg er sådan en snebold, ikke? Og hvis man så kunne man næsten sige, at jeg har sådan en helt indvendig spiral i mig, som rummer min evige fortid ned i mikrokosmos. Og så fortsætter det ud i makrokosmos. Så det vil sige, at jeg har min fortid nede i min mikroverden. Jeg har været organ, jeg har været celle, jeg har været molekyle. Og ude i makrokosmos, kloden er et levende væsen, solsystemet er et levende væsen, galaksen er et levende væsen, galaksegrupper er et levende væsen, hele universet er et levende væsen. Og det ligger så forude, det er så jordklodespiralen, og det er solsystemspiralen, og det er galaksespiralen. Så har han ikke beskrevet flere end de syv der. Jeg tror, der var to, der markerede. Ja, det ved jeg ikke. Det lyder til at være noget med Jehovas vidner, eller hvad er det, der måske? Nej, det er bare, det bliver lige forskellige steder, ja. At det er Jehovas vidner. Ja. Nej, Martinus siger, at det foregår på den måde, at man kommer ind på det fysiske plan for at skabe viden. Han siger, at den fysiske verden er en af de svarer til i Bibelen, kundskabens træ. Den fysiske verden er en verden, hvor vi gør erfaringer. Vi bygger en bevidsthed op. Vi bygger en bevidsthed op, som faktisk på en måde er på nulpunktet i mineralriget. Planterne har lidt mere bevidsthed end mineralerne. Dyrene har mere bevidsthed end planterne. Vi har mere bevidsthed end dyrene, altså, og vi mennesker, vi er altså ved at skabe en bevidsthed. Men så længe, at man ikke har gjort erfaringer nok, så er den bevidsthed meget ufuldkommen. Og derfor laver menneskerne så meget galt og så meget tosset. Så Martinus siger, at der findes i virkeligheden ikke noget ondskab, det er bare mangel på viden. Han siger sådan i et af sine kendte citater, der hvor uvidenheden fjernes, ophører det såkaldte onde med at eksistere. Og som kemiker synes jeg selv, det er en glimrende analogi. Hvis man ikke ved, hvordan to stoffer reagerer, man kan regne og dividere osv. Men det nemmeste er jo at hælde dem sammen og se, hvad der sker. Og hvis man overlever eksplosionen, kan man skrive, at det er eksplosivt at blande dem sammen. Men altså sådan... Men sådan er det jo i kemiens verden. Hvordan bliver man en perfekt kemiker? Ved at udføre eksperimenter. Og når man ikke kender reaktionen på forhånd, så erfarer man det ved at gøre forsøget. Og sådan er livet altså et kosmisk kemisk eksperiment. Og vi får altså erfaring ved at gøre eksperimenter. Og så kan man sige, at vi mangler altså meget endnu. Hvis man ser på alle de mennesker, der dør af sult og sygdom og katastrofer og krig osv. Men altså Martinus, der er ikke noget galt i det. Det er bare det, at vi er kun kommet dertil i vores vækst. Og så sker der altså noget ret dramatisk, når vi frigør os af dyrerigets instinkter, som jeg var lidt ud af. Der kører man på automatpiloten. Så når vi sådan ligesom, det er sådan lidt ligesom teenagebørn, der gør oprør mod forældrene. Vi kan klare os selv. Men det er jo ikke altid, de har tilstrækkelig erfaring til at kunne klare sig selv. Ikke? Så menneskeheden i dag er egentlig på et slags teenage-stadium. Sådan et slags revolte-stadium, hvor man... Men vi skal så altså få mere og mere erfaring. Så det, at vi gør så mange ting, det er bare det, vi har ikke gjort erfaringer nok. Men der er tid nok, så vi skal nok gøre de erfaringer. Så, og det fører altså uvægerligt til, at til sidst, så ved vi, det er godt, og det er ondt. Og sådan i den bibelske terminologi, så kommer vi til at lære at kende forskel på godt og ondt. Og det siger Martinus, vi skal, for at blive eksperter i kærlighed, skal man også være eksperter i det onde. Så ved man, det er ondt, og det er godt. Og når man ved det, så kan man til sidst vælge altid at handle kærligt. Og så er man blevet kærligt ved. Men man er mærkeligt nok nødt til også at være ekspert i det onde, for at blive ekspert i kærlighed. Man må virkelig kunne kende forskel på godt og ondt, og derfor bliver vi altså nødt til at lære at kende det onde. Og det er altså i første omgang bare ligesom i kemiens barndom, man vidste ikke, hvordan det fungerede. Det er trial and error. Vi må simpelthen eksperimentere. Det er, udviklingen er baseret på erfaringsdannelse. Der er ikke noget tidsperspektiv med, altså der er ikke noget med, hvor mange år vi skal igennem her, fordi vi kommer tilbage efter, vi kommer tilbage på samme bord her. Hvor længe skal vi fortsætte, indtil vi kommer? Ja, meningen med det hele, det er, at livet er en evig foreteelse. Og Martinus mener altså sådan set, at livet er konstrueret sådan, at livet kan aldrig høre op. Livet er konstrueret på sådan en måde, at det kan lade sig gøre i al evighed at opleve noget nyt. Så altså, det var også engang, du spurgte, hvad er meningen med livet? Ja, men det, så er der nogen, der siger, det er at blive fuldkommen, og det er at blive indvidet, det er at blive det og det. Næh, siger Martinus. Fordi så sætter man jo et tidsperspektiv på, ikke? Så siger han bare, mening med livet,
er livsoplevelse. Meningen med livet er bare, at vi skal opleve livet. Men hvis man oplever det samme hele tiden, så bliver det en trummerum, så bliver det mekanisk. Så derfor må livet nødvendigvis være skruet sammen på en sådan måde, at det kan lade sig gøre at opleve noget nyt i al evighed. Derfor siger Martinus blandt andet også, derfor må et evigt væsen også i al evighed have adgang til begge kontraster. For det er jo sådan en gammel religiøs forestilling, at så skal man være sammen med Gud, så skal man være i nirvana sammen med Gud. Sådan altså, det er ikke, jeg tror ikke Martinus siger, sætter tal på det, men altså man kunne måske sige, at vi skal måske være milliarder af år i den åndelige verden. Så for de mennesker, der levede dengang, var det jo nok at sige, hvis I opfører pænt, så kommer I i paradiset. Eller hvis I opfører pænt, så kommer I til nirvana. Det er jo ikke nogen grund til at specificere det ud. Og derfor har menneskene fået den opfattelse, at livet kunne slutte. Og der laver Martinus mange sjove beskrivelser af, jamen altså, man kan da ikke blive ved med at stå og vifte med palmegrene i al evighed og stå på en sky med harpesanger. Han laver sådan lidt sjov med de der paradisforestillinger. Men han siger jo bare, man kan ikke, så at sige, resten af evigheden bliver ved med at opleve det samme. Fordi sidst så bliver det tom rum, og så bliver det ikke noget at opleve. Derfor må der altid være denne vekselvirkning. Og det skulle altså helst være sådan, at når man er med i en ting, så fremstår den som mørke. Og så vil man ikke have den mere. Og så er det noget, der fremstår som lys. Og det er det sværeste punkt i kosmologien, synes jeg, det er at forstå, at denne guddommelige åndelige verden kan man blive med af. Det svarer lidt til Adam og Eva, der blev træt af paradiset. Adam og Eva gik hen til vor Herre og spurgte hver morgen, får vi lov til at opleve noget nyt i dag? Nej, det samme som i går. Så kom de, kan vi få lov at opleve noget nyt i dag? Nej, det samme som i går. Jamen så er Gud jo en forfærdelig tyran. Hvis Gud sørger for, at de aldrig kan få lov at opleve noget nyt, så bliver det altså kedeligt og noget trummerum. Og det er det, Martinus siger. Livet er altså konstrueret sådan, at det levende væsen har i al evighed adgang til begge kontraster. Nu har jeg været lidt bedre her i Danmark, så vil det også være sådan, at man vil sige, åh, nu har jeg haft en forfærdelig sommer, hvor er jeg træt af sommer, nu glæder jeg mig til kølige efterår, højtryk, smukt vejr. Så siger man, nu er jeg med af det, nu længes efter ski og skøjter, ej, nu er jeg med af kulde, nu vil jeg have forår, ej, nu er jeg med af forår, nu vil jeg have sommer. Altså, det skulle helst være sådan, at hver gang man er færdig med en årstid, så er man med af den og længes efter den næste. Der er to kommentarer der. Ja. Hvis vi har levet 1000 liv eller 100.000 liv her på jorden, kan vi godt lige sige, at nu er vi midt af dagen, nu er vi træt, nu gider vi ikke mere, nu kan jeg bare tænke mig en anden planet eller en helt værd. Ja. Hvad sker der så? Fortsætter det så bare? Ja, så er det altså bare livet, der konstrueres sådan, at der findes variationsmulighed i al evighed. Men grundlæggende, så findes der jo altså det lys og mørke, egoisme og alkærlighed. Altså det har også lidt at gøre med, at jeg kan ånde ind, og jeg kan ånde ud, ikke? Og hjertet kan slå. Det er jo en fantastisk muskel. Den slår måske 80 gange i minuttet, og det kan den gøre i 90 år, ikke? Trække sig sammen og udvide sig, trække sig sammen og udvide sig, ikke? Eller pulsen. Sådan siger Martinus, det evige liv har også en evig puls. En evig indånding og udånding. Og det er faktisk den fysiske verden, den åndelige verden, den fysiske verden, den åndelige verden. Eller egoisme og kærlighed, og egoisme og kærlighed. Så det har jo altså også, det evige liv har en rytme eller et åndedræt. Men det her symbol skulle jo også vise, at på en måde, så giver det altså en slags evig vækst. Og det, når man skal forstå det, så er det, at livet kan ses både i et timeligt perspektiv og i et evigt perspektiv. I det evige perspektiv, så er det selvfølgelig dette evige åndedræt og dette evige pulsslag, som bare gentager sig. Men går man ned i det skabte, det timeliges verden, så skal det altid være nye detaljer. Og jeg har så svært ved at forestille mig, da jeg ved, hvordan mine nyere oplever livet. Hvordan oplever en celle min tommeltot livet? Hvordan oplever en molekyle livet? Sig mig engang, hvordan oplever jordkloden livet? Kan jeg vide, hvordan solsystemet oplever livet? Kan jeg vide, hvordan vores galakse oplever livet? Jamen, det er jo så svært at forestille sig, ikke? Og der er altså bare, livet har så fantastiske variationsmuligheder, så det overgår alt jordmenneskelig forstand. Men de rent timelige, hver eneste gang, man gør en runde og kommer herop i visomset, så er man med til at opfinde nye organismetyper, opfinde nye detaljer. Men det, som altid er fælles, det er, altså når man er træt af og være et med alt, og man er træt af at tjene andre, så tænker man på, nej, nu vil jeg gerne være alene, nu vil jeg have mærkt, og nu vil jeg prøve det. Jamen, så går man ind i den fysiske verden og bliver egoist. Og det er vi med af nu, og nu længes vi efter den åndelige verden. Men det er altså vitterligt nu en mængde Adam og Eva-væsener, som synes, det er monotont der, og de længes efter at komme ind i den fysiske verden. Og det er så svært for os at forstå, for vi er kommet over mørkets kulmination. Vi er ved at være midt af mørket, så kan vi ikke forstå, hvordan kan nogen længes efter det, som jeg er midt af. Men sådan er det jo. Ja. Er det stjernemenneskerne, er det individuelt? Det kender jeg ikke så meget til. Martinus skriver ikke noget om det.
Men han skriver i hvert fald, at der er ingen undtagelse, der er ingen favoritter. Og det er også det, jeg mente med spørgsmålet omkring, hvad var det før, at de blev inkarneret på jorden? Ja, altså... Der er jo liv på andre steder, altså der er også en... Martinus mener, at man kan behøve ikke nødvendigvis være på den samme planet hele tiden. Altså, vi kan godt have levet på den her planet i 1000 år, i 10.000 år, i 100.000 år, det ved jeg ikke. Men man kan godt flytte fra en planet til en anden planet. Men så skal det jo være planeter, som er på udviklingstrin med det. I 1700-tallet regner man med, at der var 1 milliard mennesker på jordkloden. I dag er det 6 milliarder, ikke? Hvor er de der 5 milliarder kommet fra? Jamen, Martinus siger, at alle levende væsener, de er evige, så det er ikke kommet nogen nye. Jamen, så må de jo komme et andet sted fra. Martinus blev også lidt tyk til sidst, så sagde han også, at jeg er også blevet overbefolket. Det er fordi, de der mikroindivider, de elsker mig, så de vil gerne inkarnere hos mig. Så er det jo klart, at så er det jo noget stof, som er flyttet derudefra, som er flyttet ind i hans krop, ikke? Altså man kan jo ligesom flytte stof fra det ene sted til det andet sted, ikke? Og derfor kan, altså, når der er en befolkningseksplosion her på jordkloden, så er der vitterlig en masse mennesker, som kommer fra andre kloder. Men de kommer jo så fra kloder, som er på samme udviklingshøjde. Så ved jeg godt, at der er nogen, der mener, at de kommer fra nogle højere planeter. De kommer herned for at hjælpe. Ja, why not? Det er da også muligt. Men altså generelt set, så må man sige, hvis man inkarnerer på den her klode, er det et udtryk for, at man ikke er et færdigt menneske. Og at man har en del, der skal lære endnu. Og derfor får man altså en del problemer og besværligheder. Og det er at sige, at man skal herned for at få nogle udviklingsmuligheder. Der kan være nogle ganske få undtagelser, at der kommer fuldkomne mennesker ned på den her klode, som for eksempel Jesus og Buddha. Men de gjorde det så af kærlighed for at vise et eksempel og for at undervise. De tilhørte ikke den her normale udviklingstrin. Det er ikke sådan af egen avl eller på vores udviklingstrin. Så der kan godt forekomme nogle undtagelser, hvor der kommer nogle verdensfrelser eller verdensgenløser, som Martinus kalder dem, ikke? Men altså, Martinus skitserer altså, vi kan have været mineraler på en anden planet, vi kan have været planter, men det, der er sikkert, det er, man udvikler sig altså gradvist, ikke? Fra små primitive organismer i planterige til komplicerede organismer i planterige. Og selvom du så siger, at der findes kun de her to kødende planter i Danmark, så kan man jo godt have været det. Så kan man også godt have været søanemoner eller andre, eller hvad er det, eller... Ja, det er selvfølgelig på dyresiden, men altså, der er også mange dyr i havet, og det kan være andre planeter osv. Så derfor behøver vi ikke at have været de der to eneste arter, som findes på vores jordklode. Vi kan være kødædende planter på andre planeter og på andre steder, ikke sandt? Men altså... I forhold til det femte dimension, det hører vi så meget om nu her, og vi skal op på 51%, det kommer vi med på den nye jord. Så tænker jeg så lidt, hvad siger Martinus i forhold til det? Det siger han ikke noget om. Det han siger, det er, det der drejer sig om, det er at lære at tilgive sine fjender og blive næstekærlig. Og på et tidspunkt, når man er blevet så human og kærlig, så vil man spontant få det, han kalder for kosmiske glimt. Og det er ikke noget, man behøver at meditere sig for eller stræbe efter eller sådan noget. Det er en naturlig proces, som kommer, når man har fået et bestemt kærlighedsniveau. For det, man oplever et kosmisk glimt, det er en kærlighedsenergi. Og det, der åbner for, at man kan opleve en kærlighedsenergi, det er, at man selv er kommet på samme bølgelængde og selv er blevet kærlig. Og vejen til det er så enkel, at man skal tilgive sine fjender. Det er den hurtigste og den mest direkte vej. Og det er en individuel proces. Man behøver ikke have så travlt med, om de andre også udvikler sig, eller hvor mange af de andre, der er udviklet. Han siger jo... Så kan man ud af en masse fjender, som man kan det er nemlig det. Det sagde han også en gang til en medarbejder, der spurgte Martinus, hvad skal jeg gøre for at udvikle mig noget hurtigere? Så siger han, gå ud i verden og gør en masse dumheder. Så kommer virkningerne, og så kommer erfaringer, og så udvikler man sig. Så altså Martinus mente, at det var ikke muligt at nå fuldkommenhed og den kosmiske bevidsthed igennem meditation. Og nogen, der har selvfølgelig været en østerlands tradition, og der har været nogle mesterlærere, og de kunne gøre fremskridt på den måde, og så videre, ikke? Men han mener meget bogstaveligt, Martinus, den hurtigste vej til den kosmiske bevidsthed og fuldkommenheden, ikke? Det er at blive et kærligt menneske. Og det allerstørste og det vigtigste, det er faktisk de mennesker, som irriterer en og som er imod en. Der, hvis man virkelig vil lave, og det siger han, det er den højeste form for yoga. Det er den højeste form for mentale træning. Og det er virkelig noget, der batter noget, hvis man vil prøve at koncentrere sig på det.
Og så mener Martinus, man behøver ikke at fokusere på, at nu gør jeg det her for at få kosmisk bevidsthed og for at blive indvirket. Han taler om, at det kan også godt være noget, der kommer til at bremse, fordi så ligger der et slags åndelig agerighed eller et slags åndelig hovmod. Jeg vil være enig, jeg skal se lyset før de andre, så kan jeg fortælle jer, at jeg er enig, og så kan jeg blive en stor åndelig lærer. Altså, der ligger noget egoistisk i det, noget hovmod i det. Og det kalder Martinus også for tærskelens vogtere, som gør faktisk, at så blokerer det også, kan blokere en åndelig proces, så får man ikke adgang til det. Og nu må jeg da snart have læst kosmologi så længe, nu får jeg nok snart kosmisk glimt, så siger jeg, så får man det i hvert fald ikke. Fordi så er man jo inde i en slags hovmod eller agerig tankegang, men det der drejer sig om, det er jo mere det, at det kommer som et biprodukt ved en spontan proces. Jeg har læst om Heisenberg, den her fysiker, som opstillede en usikkerhedsrelation. Han er meget genial fysiker, han diskuterede meget med Bohr, og Niels Bohr var ret hård ved ham. Og så han trængte lige til en pause, og så tog han ned til Helgoland, han var tysker, det er den der ø, der ligger dernede i Nordsøen der. Og så gik han en smuk juni dag der, og det var så skøn en natur, og det var, hvad ved jeg, solen var ved at gå ned, og altså naturen var så vidunderlig, han følte sig så glad og så lykkelig i harmoni med naturen. Og der fik han ideen til sin usikkerhedsrelation, ikke? Og det siger Martinus også. Man skal ikke tro, man får kosmiske glimt i et raseriudbrud, eller et vredesudbrud. Og på den anden måde, man skal ikke tro, man får kosmiske glimt, når man er inde i en agerig tankegang. Men hvis man slapper af og nyder livet og er glad for livet, synes, hvor er livet dog fantastisk, hvor er det vidunderligt, så må man bølgelægge det med kærlighed, og så kommer det. Og det skulle sådan være mit svar til dig. Altså det kommer, når man selv er der. Og det kommer fuldstændig spontant, og det er faktisk bedst, at det kommer som en overraskelse. Altså, det kommer fuldstændig, og man behøver ikke at jagte det. Det skal nok komme. Men netop måske det, at man jagter, kan godt vise sig at blive en omvej. Altså, fordi det sundeste og det bedste er, at det kommer helt spontant. Ja, det er lige det der med, at når man jagter et eller andet, så får man det ikke. Lige snart man bliver slidt ved det, ja. Så kommer det på meget. Ja. Og her er argumentet, altså, hvis man vil have en oplevelse af kærligheden, så må man have kærligheden i sig selv, og så kommer det af sig selv. Ja, kan du huske, hvad det var, du ville sige? Nå, ja, så er det mig, der lige... Ja. Det var nemlig med at komme tilbage til føden. Ja. Jeg mener, jeg har læst et sted, at Martin skriver noget om de der forskellige blodtyper. Han skriver noget om, at det kommer noget alt på vores blod. Ja, ja. Og så sidder jeg også og tænker på, hvis man nu kan man jo få operationer på organer, ikke? Altså, hvis man har en dårlig lunge, ja, så kan man aftage en lunge fra et andet til, ja, et menneske. Hvis det nu er en kødspiser, for eksempel vegetar, ikke også? Ja. Kunne man så forestille sig, at så ville der være en omstillingsproces, ja, med den lunge, ikke? Jo, det tror jeg bestemt. Ja. Okay. Altså sådan, hvad undersøgelser viser, så ser det ud til, at man arver noget af donorens personlighed. Ja, det. Og jeg ved ikke, om I ser den der berømte udsendelse, hvor der var en kvinde, der blev transplanteret, ikke? Og det første, hun følte efter operationen, det var, at hun ville have noget fadøl og pomfritter og Kentucky Fried Chicken. Altså kylling og pomfritter og fadøl, ikke? Og så viste det sig så også langt ned ad vejen, at hun havde fået det af en ung mand, der var død i en motorcykelulykke, som netop var meget glad for det der. Og der var også en gang, han sagde, at han ikke været særlig interesseret i klassisk musik. Og efter han blev transplanteret, så fik han en enorm interesse for klassisk musik. Altså, man kan jo sige, altså ligesom hvis man har forskellige mennesker i en gruppe, så udgør de mennesker, der sidder i gruppen, jo en helhed, ikke? Men hvis der er en i gruppen, som siger, nu vil jeg ikke med i studiekredsen længere og gå ud og kommer en anden ind, det bliver en lidt anden studiekredsen, end det var før. Den bliver ændret en lille smule, fordi den er summen af de individer, der er med, ikke? Og vi har altså selv, da vi inkarnerede, tiltrukket de organer, som var på vores niveau og vores bølgelængde. Derfor er det lidt ulykkeligt at få et fremmed element ind og få et fremmed organ ind, fordi det er ikke naturligt tiltrukket til at passe i min organisme. Og derfor kan det også være baggrund for, at det bliver afstødt. Og man må tage immundæmpende medicin for, at det ikke skal blive afstødt. Og igen, det er ikke godt at sabotere immunsystemet med medicin hver eneste dag. For gør man så det, så kan man altså få et svækket immunsystem næste gang. Jeg har lige læst kapitel 43 i bogen Bisættelse, hvor Martinus skriver om, at vores tanker opmagnetiserer blodet. Han siger altså, at det er helt afgørende, hvordan vi tænker. Og tanken har stor betydning. Og blodets kvalitet står og falder med tankernes kvalitet. Men skulle man have en naturvidenskabelig undersøgelse på det, så kan man godt nogle gange tage
mængden af hvide blodlegemer i blodet som et mål for blodets kvalitet. Fordi hvis man har mange hvide blodlegemer, så har man et stærkt immunforsvar. Så har man altså en stærk modstandskraft. Så det gør man nogle gange, man sidder og tager blodprøver, og så tæller man hvide blodlegemer. Og man har da også fuldt kræftpatienter og andre. Og når de så er inde i en periode, hvor de faktisk er glade og optimistiske, ikke, så viser tællingerne også, at nu er de flere hvide blodlegemer. Og går man så ned i en depression og en træthed, så bliver der færre hvide blodlegemer. Så det ser også ud, som om man næsten på naturvidenskabelig niveau kan bekræfte, at blodets kvalitet står og falder med tankernes kvalitet. Og blodet, det går jo ud til alle celler og organer. Og han siger, at tankerne i sig selv er selvfølgelig en elektrisk magnetisk kraft, der gennemstrømmer hele organismen og opmagnetiserer den og giver liv og kraft. Men altså blodet strømmer også ud og giver næringsstoffer. Jeg har ikke sagt det, men jeg har jo tænkt på, at der er jo jern i hemoglobin. Så det har måske også lidt med magnetisering. Han peger i hvert fald på, at tankerne opmagnetiserer blodet. Og han har også skrevet en artikel, der hedder Den unaturlige træthed, og der har han også meget ind på, at naturlig træthed sker ved arbejde, og det kan repareres ved søvn og hvile. Men der findes en slags træthed, som ikke kan repareres ved søvn og hvile, fordi den ikke opstod ved arbejde, den opstod ved fejltænkning. Og det er især martyrtænkning og offertænkning. Hvor er det synd for mig, og hvor bliver jeg uretfærdigt behandlet, og det kan de ikke være bekendt, og det er mine forældre, der har ødelagt mit liv, eller mine ægtefæller og mine kollegaer, og jeg er blevet uretfærdigt behandlet. Det giver en lang række negative tanker, hvor man taber livskraft. Og derved taber blodet altså også sin kvalitet. I stedet, hvad siger du? Ja, det er nok heller ikke særlig godt. Altså man kan sige, at al tænkning, som afviger fra kærlighed, det er altså negativ tænkning. Altså al tænkning, som går på, hvad kan jeg gøre for mine medmennesker, hvordan kan jeg hjælpe det? Alle tanker, som går på, hvor er det skønt at leve? Hvor er livet dog dejligt? Livet er en fordel for mig. Livet, det er noget, der eksisterer for mig. Livet er en fordel. Alle former for glædestanker, taknemmelighedstanker og tanker af, at man gerne vil hjælpe andre, det giver livskraft. Og alle tanker, som afviger derfra, altså magt og misundelse og jalousi og nid og skuffelse, altså alle de der, det er jo altså tanker, som afviger fra kærligheden, og i samme grad så aflader de altså også livskraften. De aflader livskraftbatterierne. Men ja, det gør det, og det er også lidt sjovt, hvis man siger, at man bliver vred på et andet menneske, så skader man jo det menneske, man bliver vred på. Men, siger han, inden det kommer så langt, så har man skadet sig selv. For i og med, at det kommer fra ens egen bevidsthed og går igennem ens eget system derud, så har man allerede lavet nogle verdensbrande og nogle katastrofer. Men jeg siger også, at nogle af de der vrede, man kan bygge op i sin krop, kan godt gå ind i sin egen organer. Jo, der findes jo mange psykologer, som siger, at man skal ikke have indestængt vrede, så er det bedre at få den ud. Men altså, der er jo altså, der er muligheden for, at man kan lade bomben eksplodere inde i sit eget indre. Det er ikke godt. Så hellere smid den på det andre, er der nogen, der siger, men det siger Martinus, det er heller ikke godt. Eller man siger også, at syren eller gallen, det er ikke godt at sluge syren og gallen, det gælder om at få den ud. Jamen det er jo ikke godt at smide den på andre. Men bomben kan faktisk demonteres. Syren kan neutraliseres. Der findes en tredje udvej. Der findes en tredje udvej. Og det er så blandt andet der, man kan få hjælp af kosmologien til alle de her skuffelsestanker og vredestanker osv. Man kan se, jamen det er jo en arv for dyreriget og når jeg får den smerte og lidelse, så er det jo karma, som kommer tilbage til mig, for at jeg får mulighed for at udvikle mig fra et egoistisk dyr til et kærligt menneske. Så er det smerte og lidelse og modgang er virkelig en fordel for mig i min erfaringsproces og min udviklingsproces. Så får man et middel til at se smerten og lidelsen i et positivt lys. Og så bliver syren neutraliseret, så bliver bomben neutraliseret. Og kulminationen er jo, at man når en slags mental suverænitet, hvor man takker livet, hvor man takker guddom for sygdom, modgang, besværligheder, fjender og det hele, fordi man kan se, at jeg selv årsag til det, og jeg får det kun for at blive et bedre menneske. Det er ubehageligt, men det er til gavn, glæde og velsignelse for mig. Så kommer der frit flow. Så kommer der frit flow, ja. Og det er jo så noget af det mest suveræne. Det er godt at være taknemmelig for det gode og det behagelige, men man bliver jo suveræn, når man til og med også kan takke for det ubehagelige. Men så skal man have en god forklaring på det, for det kunne man jo synes, det er jo absurd teater at takke for det ubehagelige. Men det er det altså ikke, fordi det viser sig faktisk, at det er det, der kommer til at forvandle mig til et kærlighedsvæsen, et kristusvæsen. Man skal ikke være ked af det, man er skæv på borten. Man skal faktisk fandme ud være glad for, at nu må det andet sidde lige på den borten. Simpelthen. Og så, som sagt, prøv på at se, sygdom, det er vejen til sundhed. Krig, det er vejen til fred. Der er ikke noget, der forgæves. Der er noget, der er meget ubehageligt. Men altså, man kan bare sige, jo mere ubehageligt det er, desto bedre effekt har det. Men altså,
så skal man jo også, altså det er det der, jeg synes, det er sådan, de her kæmpe sygehus, vi skal have, fordi lægerne lige nu kun komme et sted og sådan noget, altså det er jo også sådan noget, vi kan jo også selv. Ja, jo, altså, ja, jo, jo. Jeg kan lige fortælle, at jeg er i gang med en meget interessant arbejde for Martinus Institut. Jeg er ved at lave en symbolbog med nogle symboler, som Martinus har tegnet, men som ikke er udgivet endnu. Men han har forklaret dem i nogle foredrag, som så skal bearbejdes til skriftsprog. Og så har han forklaret det sådan lidt spredt i litteraturen. Og hele den bog, den kommer altså til at handle om, hvordan man bliver syg ved forskellige former for fejltænkning. Jeg kan sige, at de to første symboler i bogen, de kommer til at omhandle talentkerneødelæggelse. Hvordan man kan ødelægge sine talentkerner med narkotika, med alkohol, med tobak og kødspisning osv. Der er to forskellige symboler, der viser, hvordan man ødelægger sine talentkerner og tager disse defekter med sig ind som medfødte defekter. Så er der tre symboler om en kødspisermave, hvordan man skal myrde og dræbe og slå med. Og så er der frugtspisermaven. Og så er der også et fordøjelsessymbol med kogning og mavesyre, der viser, hvilke typer, hvor meget kraft det kræver for at nedbryde. Og til sidst, så får man en frugtspisermave og skal næsten ikke bruge noget kraft på at fordøje. Og så kommer der 20 symboler, som handler om, hvordan bevidstheden virker ind på sundhedstilstanden. Altså, hvordan tankerne virker ind på. Og det er ikke i detaljer, men han går sådan i princippet ind på, at de tanker virker ind på det organsystem, og de tanker virker ind på det organsystem. Og tanker af den type giver den effekt, og tanker af den. Han går ikke rigtig i anatomiske detaljer, men han går virkelig ind på det. Og så til sidst, så bliver der et symbol, hvor han alligevel er gået op på at forklare ikke blot 7 spiraler, men 18 spiraler. Og der har han ville forklare nogle spiraler langt nede i supermikrokosmos, for at kunne forklare mirakelhelbredelse, og for at kunne forklare materialisationen. Og det der spiralkredsløb, der er sådan nogle enheder af 7. Det der spiralkreds, organerne, det er 1 gang under os, cellerne er 2 gange under os, og stofspiralen er 3 gange under os. Men så 7 spiraler længere ned, ligger der en ny stofspiral. Den er super mikrokosmisk. Derfor oplever vi den så åndelig. Og det er der, når vi tænker forkert, så er der altså noget super mikrokosmisk stof, som kommer ind i nogle forkerte organområder, og så skaber det sygdom. Og det er det, vi der super mikrokosmiske stof, vi skal lære at beherske. Så vil vi i den grad suverænt kunne helbrede os selv, og vi vil kunne beherske det til en sådan grad, at man kan materialisere ting og dematerialisere ting. Og det mente Martinus altså, at Jesus, han kunne dematerialisere sin krop. Han kunne materialisere den igen. Og han mener altså også, at der sker mirakler i Lourdes og mange forskellige steder ved healingsprocesser og sådan noget. Og det er så altså også, og det er også mange healer, som føler, at det er en guddommelig kraft, som går igennem dem, ikke sandt. Og det er mangel på kærlighed, der får systemerne til at få de her mikrokosmiske tankepartikler ind i forkerte områder. Og så er det jo kærlighed, der reparerer det. Ja, og så får vi fyldt energi på, ikke? Ja. Og det tror jeg nok, så det bliver en meget spændende bog, der kommer der med, og der kommer 27 symboler i den, ikke? Så det bliver sådan en rigtig sundhedsbog, både med den fysiske ernæring og den fysiske, ja, altså både den fysiske mad og den fysiske nydelsesmiddel, og så alt det her med tankerne. Fordi der er jo mange folk, som så kom jeg på læge, så kom jeg på syg, blev opereret, men de blev jo ikke rask. De gjorde mig jo ikke rask, og lægen gjorde mig jo ikke rask. Så der er jo mange mennesker, som slet ikke er inde i den dimension, at de selv skal arbejde for at blive rask, og det er dem selv, og så bliver ramt af den sygdom, og så kunne lægen ikke gøre mig rask. Altså de forstår ikke rigtig den der årsags- og virkningssammenhæng. Ja, det der er kun dejligt. Så kan vi... Jo, og derfor kan man også godt forstå, at i fremtidens verden skal man kun arbejde 2 dage om ugen, eller måske bare 2 gange 2 timer om ugen, fordi der er mange professioner, der bliver gjort overflødige. Også overhovedet det at være soldat, og være bankmand, og toldkontrollør, og grænsevagt, og vekselerer, og børshandler, og der er så, og forretningsmand, der er så... Ja. Og så skal man få lov til at nyde at være kreativ. Vi skal alle sammen blive utrolig kreative, og vi skal få lov til at dyrke vores hobby og vores kreative, og vi skal så at sige blive talenter på alle områder.
Der er sikker på, at der er nogen, de kunne godt tænke sig at lære at tegne, eller male, eller spille klaver. Det bliver bare ikke så meget, fordi man har så travlt og sådan noget. Men der kommer tid til det, og vi får lov til det, og vi får lov til at gøre alle de ting, vi har lyst til. Og læse og studere alle de bøger, vi har lyst til, og udfolde os på alle de områder. Og vi skal alle sammen blive genier på alle åndelige områder. Og så er det så, når vi så kommer ind i de højere åndelige verdener. Men hvad skal vi så lave der? Så skal vi underholde hinanden. Så kan vi lave smukke billeder og smukke historier og tegnesider og musik og alt muligt andet. Motivet for den åndelige verden, det er faktisk bare, at det er næstekærlighed. Vi skal underholde hinanden med den mest fantastiske kreativitet inden for alle mulige områder. Så derfor er det jo kun dejligt, at livet lettes sådan, at vi kan få mulighed for at træne os op til at blive genier inden for alle mulige områder. Kan vi ikke betræde, at bare skal underholdes, og bare skal musik skal til Jesus? Jo, og så siger man, her gider jeg ikke være mere, så går jeg derind, det gider jeg heller ikke mere, så går jeg derind, det gider heller ikke mere. Og sådan bliver det så altså bare ved i al evighed. Og det er altså et evigt princip. Der findes ikke en ting, der er så god, man aldrig kan blive mæt af den. Man kan blive mæt af alle ting. Og til enhver ting, der findes der faktisk altid en modpol. Og så er det sådan, at når man er mæt af en ting, så er det modpolen, der er det lokkende. Nu er det altså for varmt, så er det det kølige, der er paradiset. Og når det er for koldt, så er det varme, der er paradiset, ikke? Og sådan er det så også nogle gange. Nogle gange kan det altså være paradiset at føle sig ét med alle. Og så på et tidspunkt, så flyder næsten individualitetsfølelsen ud. Man bliver mæt af at være ét med alle. Så vil jeg gerne være mig selv. Og nu har vi så kulmineret i at være super egoister i dyreriget. Og så har vi fundet ud af, at det er også godt at være kærlig og være et med de andre. Så. Så det kan jo også blive ens punkt, at det bare går at være kærlig. Jeg mener, ja, det er jo ikke sikkert det paradise. Nej, men hvad skal vi så gøre? Ja, så skal vi så igen, jo. Ja, så går vi ind i den fysiske verden igen. Ja, altså det er jo det. Altså, ja, men altså. Men det er jo også ligesom, som man siger, 1. januar, så begyndte det jo et nyt år, ikke? Jamen det gør det jo hver eneste år. Ja, men det sker jo alligevel noget nyt i det nye år, ikke? Altså, det, hver eneste år, så begynder man 1. januar, skal vi nu i gang med det et år igen? Det har vi gjort så mange gange før. Jamen, det nye år bliver altid anderledes end det tidligere år. Præcis ligesom det her, ikke? Eller tilbage, vi dyr, så bliver det altså på et højere plan. Næste gang vi går ind i dyreriet igen, så bliver det som en planet, som går ind i dyreriet, som har dyr på sig. Altså, det bliver det næste trin for os. Altså, så bliver vi en planet, hvor planterne dominerer. Så er vi en planet i planteriet, og så i dyreriet. Og så bliver det så også solsystemer, som efterhånden udvikler planterier og dyreriger. Det er sådan en stor klode. Vi vil starte som mindre kloder. Ligesom, I kender måske den lille prins der. Der kan man gå rundt om kloden på en dag der. Så. Hvor regner du med den symbol på, når I udkommer? Med det tempo, vi har på instituttet, så tager det jo nok 2 år. Eller måske 1,5 år. I bedste fald. Det er Martinus Institut. Martinus han har simpelthen testamenteret hele sit forfatterskab til en selvejende institution, som hedder Martinus Institut. Og i dag så er det ikke noget, det er selvejende institution, så hedder det Fonde. Så det hedder så nu Martinus Idealfond. Og den har det formål at udgive alle Martinus bøger og værker, og specielt altså også få alt det endnu ikke publiceret og udgivet. Det findes mange båndoptagelser, som bare skal have en kærlig hånd, før det kan fremstå som skriftsprog. Og der findes også et tidsskrift fra Martinus Institut, som hedder Kosmos, og der udgiver man så også mange af de der artikler, som så er nye, og der er også genoptryk af gamle artikler. Og så er det også institutets opgave at sørge for, at det bliver oversat forsvarligt til forskellige sprog. Hvor Martinus endelig i verden, nu skulle jeg sige, er I kontrakt med ham, eller tjekker han lige ud, at I gør det ordentligt, eller han videre teksten og siger, at I gør det godt nok, eller hvad? Ja, hvis man sådan skulle have Martinus' egne ord, så behøver han ikke at inkarnere her på jordkloden mere for at få erfaringer, der er nødvendige for hans udvikling. Det er sådan. Men han sagde der sådan i nogle af sine sidste taler, ja, men altså, jeg vil da følge mit arbejde, jeg vil følge med i, hvad der sker, ikke sandt? Men det Martinus forklarer, det er, at når man går ind i det rigtige menneske, så får man kosmisk bevidsthed, ikke? Så får man altså en bevidsthed, som er lige Guds bevidsthed. Man smelter så at sige sammen med Guds bevidsthed, eller man bliver en kærlighedsdråbe i et kærlighedsocean, ikke? Og Martinus fokuserer altså ikke på åndelige mestre og skytsengle og helgener. Han siger, det er Kristusvæsener i Guds bevidsthed, i forsynet, ikke? Og det gælder jo så
til alle tider, så er jordkloden, alle kloder, de er jo på en måde under skabelse, de er under, de bliver jo beskyttet eller overværet af et forsyn eller en guddom. Så Martin vil hellere udtrykke sig i generelle termer, at jordkloden er under en guddommelig beskyttelse. Der er et forsyn, som udløser skæbne og styrer udviklingen, og der må man så regne med, at Martinus er en blandt mange kristusvæsener i dette forsyn. Altså han siger, at der findes en gruppe af rigtige mennesker, en gruppe kristusvæsener. Han siger, at de diskuterer ikke, der tager du fejl, og der har jeg ret, og så videre. De ved, hvad det er kærligt, og hvad det er ukærligt, ikke? Og de arbejder, og der er ikke, ifølge Martinus, der er der ikke tale om noget som helst åndeligt hierarki. Enten så er man 100% kærlig, eller så er man ikke. Og der taler han så altså om, at universvæsenet har en primær bevidsthed og en sekundær bevidsthed. Vi er jo bevidste, og vi tilhører så universets sekundær bevidsthed. Men når man går ind i guddommens primære bevidsthed, så er man et kristusvæsen, et gudvæsen, et færdigt væsen, som kun kan være til gavn, glæde og velsignelse. Så det må man så læse hans værk og tage stilling til. Kan det virkelig passe, at Martinus er et kristusvæsen eller et kærlighedsvæsen? Men det synes jeg, hans analyser viser, og hans væremåde viste det, og det var så altså i al ubeskeden også hans egen angivelse, at han sagde, at han var et kristusvæsen, ikke? Men jamen, de sagde, han var meget humoristisk, så sagde jeg til Martinus, når du nu dør, så skal du skal love os, at du vil materialisere dig for os. Ej, sagde Martinus, så bliver jeg bare bange, det vil jeg ikke, og så grinede han. Og jeg ved da, at der har været nogle af Martinus' venner, som rent faktisk forsamlede sig og prøvede at lave en lille seance og koncentrere sig på, om Martinus ville materialisere sig for dem. Men det gjorde han ikke. Og så siger Martinus altså, at alt, hvad han har med meditation og bøn, han siger, at det er bedst at rette sin bevidsthed mod guddommen. Altså det er universelt. Når man får kosmisk bevidsthed, så får man universel bevidsthed. Og derfor kan man lige så godt starte med at rette sin bevidsthed mod den universelle bevidsthed. Men den er selvfølgelig opbygget af celler. Og det er jo selvfølgelig, at så er det åndelige væsen omkring hver klode, ikke? Og når vi så beder en bøn, så er det nogle åndelige væsen, som opfanger vores bøn, ikke? Altså ligesom, jeg har et organ i et øre. Hvis du taler til mig, så er det mit øre, der opfanger det. Og der er mange celler i øret, men jeg opfatter det jo som helhed. Men jeg har et lytteorgan, det er mit øre. Men du står ikke nødvendigvis og stirrer dig blind på øret og tænker på øret, fordi det er det, der er lytteorganet. Og dermed mener Martin også, han anbefaler ikke, at man stirrer sig blind på det specifikke åndelige lytteorgan. Og det kan være en skytsengel eller et kristusvæsen, som er et lytteorgan, en hellig eller hvad ved jeg, eller en åndelig mester. Men det går Martinus slet ikke ind i, fordi det er en slags omvej til den universelle bevidsthed. Den mest direkte vej til den universelle bevidsthed er, at man retter bevidstheden mod det universelle. Men det er måske en stor tanke. Hvordan skal jeg blive ven med hele universet? Hvordan skal jeg blive ven altså, med guddommen som et levende univers? Fordi jeg kan da huske, dengang i skolen, vi lærte om at de havde så mange afguder, hedningerne, de havde afguder, og romerne havde så mange guder, og grækerne havde så mange guder. Men det er jo sådan lidt i den stil, man har, når man går så meget op i skytsengle og helgener, og navne på skytsengle og navne på hellige åndelige mester, så er man faktisk lidt tilbage i den der gamle periode, hvor man var nødt til at have afguder, eller afguder for at kunne overskue det, ikke? Så det er lige... Jo, men det er alligevel et slags barnestadium, at man bare kommunikerer med et menneske, skal til at kommunikere med hele universet eller guddommen. Det er et kæmpestort skridt. Altså, men det siger Martin, man kan lige godt begynde at træne sig i det. Jamen, jeg får en impuls om, at det måske var en god idé at slutte. Så jeg vil sige mange tak for i aften. Tak for interessen.